Vi sidder her med Morten Madsen i et alternativt interview. Det er nemlig et telefoninterview. Og Morten Madsen, du er til daglig formand nede i Bjerringbro. Morten, I rykker jo ned fra Serie 2 her op til den her sæson. Og I så dermed ikke oprykningsfavorit igen til at komme op i Serie 2. Eller hvad siger du til det? Altså, umiddelbart vil jeg da vi er. Jeg synes, at vi har en fin trup. Vi har kun mistet et par spillere, og så alt andet lige, så synes jeg da, at vi burde i hvert fald give en god ind. Og så indebærer oprykning, det synes jeg, det er tidligt at sige, men jeg har helt sikker forventning om, at vi kommer til at ligge i hvert fald lige top 2-3 stykker. Nu er vi jo rimelig suveræn, synes jeg selv, at vi rykket op for et års tid siden, også for den samme pulje som forvangen i. Der synes jeg, vi er rimelig suveræn, og vi bliver suveræn over. Det synes jeg, det er tidligt at svare på. Men det ser godt ud for os, helt sikkert. Okay. Ja, nu sagde du selv, det så godt ud ved jer. Hvordan er statusen ved jer? Hvordan er gået jeres træningskampe? Jamen altså, vi har vundet alle vores træningskampe, kan man sige. Ikke store sejre, men vi har formået at køre det fornuftigt hjem, og vi vandt mere end 3-2 her i den sidste kamp, hvor vi faktisk spillede en rigtig god kamp den første time. Så det der, vores udfordring ligger, det er nok at formå at spille en god kamp i 90 minutter. Så det er lidt det, vi arbejder på i øjeblikket, men som jeg sagde lige før, jeg synes, det er rigtig fornuftigt ud, og vi har haft en fin opstart omkring det, kan man sige, og spillet nogle fornuftige kampe med de baneforhold, vi nogle gange har haft. Ja, jamen det lyder jo altid meget godt. Og ja, nu nævnte du selv før, at Forvang og Bjerringbro, de var i pulje sammen for et år siden. Hvad er dit kendskab til Forvang for den gang? Jamen altså, efter hvad jeg sådan har hørt rundt omkring, så har jeg ved, at de, altså, hvad skal jeg sige, de folk, jeg snakket med, at der ligger mange folk til træning ude i Forvang, og de er en god klub til at holde på deres spillere. Og hvad jeg sådan har hørt, så er det også Forvangs forhåbning, at de kan komme i toppen, bare fordi de måske er top 3-4 stykker, og det tror jeg umiddelbart også godt, de måske kan. Altså nu har jeg ikke set så meget til dem sidste år, da de så var i C3 også. Nej. Det må jeg indrømme, så mit kendskab er ikke så stor til det, som det måske burde være. Men altså, hvad jeg sådan har hørt om mig, så tror jeg helt sikkert, at de har potentiale til at måske blive en 3-4 plads. Ja. Og med det her oprykning, det tror jeg helst ikke udtale mig om. Nu svarer du selv på mit næste spørgsmål her, hvordan det vil gå foran den kommende sæson, så du mener, at de der omkring de 3-4 stykker. Det er måske også lidt, hvad jeg sådan har hørt, som sagt, har jeg ikke rigtig set holdet, når jeg snakker lidt med Carsten og snakker lidt med Rolle Brandsen også. Også ligesom sådan, hvad der er egen forventning, måske var der, og det er ligesom det, jeg sådan har lyttet til. Så det er derfor helt sikkert modtænder, vi tager meget seriøst, helt sikkert. Ja. Og så til kampen her på lørdag, første turneringskamp. Hvordan vil Bjerringbro gribe sådan en kamp an? Det er jo klart, der er jo altid noget ekstra nerver og så videre, når det er den første kamp i sæsonen. Ja. Altså nu er det den første kamp, og det er så i Bjerringbro, så den er jo rigtig, rigtig vigtig for os. Og så er det trakten af, at vi skal til Viborg Søndermark og Viborg FF på udebanen, skal torsdag og anden påskedag. Så derfor er det rigtig, rigtig vigtigt for os, at vi kommer ud over stepperen og forhåbentlig får 3 point. Så det skal bare ud over stepperen og fremad, og så håber jeg så sandelig på, at vi kan få en sejr i Bjerringbro. Det er rigtig vigtigt for os, hvis vi er med i toppen, fordi jeg tror godt, at Søndermarken lige kommer til at spille lidt om os, som jeg ser det. Så derfor er det vigtigt, at vi i hvert fald kommer godt afsted på lørdag, og så vi kan så tage Søndermarken med selvsvin i orden, og forhåbentlig vinde Søndermarken, hvis jeg tror også. Hvad med, I har ikke noget skade eller noget til kampen på lørdag? Vi har haft, Rasmus Federsen har været lidt ude med en hæleskade, men han har trænet med her i tirsdag, og vil træne med i fuld omfang torsdag. Så det beregner med, at han er helt klar lørdag. Så I stiller med jeres... Så I stiller med jeres absolut stærkeste mandskab på lørdag? Ja, det synes jeg, vi gør. Og så er det mit sidste spørgsmål til dig her i dag, Morten, det er, hvordan går det så på lørdag resultatmæssigt? Jamen, nu kan jeg huske, at jeg mener, at vi vandt 3-1, vi vandt sidste år, og sidste gang vi mødtes i Bjerringbro, så det tror jeg, at vi går igen. Så jeg tror på en 3-sejr til Bjerringbro. 3-sejr igen til Bjerringbro. Ja. Jamen, ja. Morten, det får vi se, om du får ret i. Du skal have mange tak, fordi vi lige kunne ringe dig op her i eftermiddag. Ja. Vi ses på lørdag. Hej. Ja, det var super. Selv tak.